Velkommen til LTH TV. Sponsoreret af Klik Lemvig. Dennis Bo, så er opstarten over, og så gælder det en rigtig håndboldkamp igen. Meget glæder du til at få ind på spil. Ja, det glæder mig rigtig meget til. Jeg synes dog, vi har spillet rigtige håndboldkampe også, men det rigtige ligakampe, det glæder vi os meget til. Ja. Og nu har I haft et par uger sammen her, og der er 7 nye spillere. Hvordan synes du, holdet det er spillet sammen nu? Der vil stadigvæk komme nogle udfald, og det skal vi være afklaret omkring, at vi mangler lidt sikkerhed i spil, og kan man sige nu. Men vi synes, vi har mange kompetencer, vi synes, vi har en stor bredde på holdet, og vi kommer til at bruge mange mand, og synes, vi har mange ting at bringe i spil. Det glæder vi os rigtig meget til, og synes, vi er nået langt, men må også erkende, at når man skifter 7, så er 6 uger ikke lang tid. Nej. Og første modstander, det er Skanderborg Aarhus lørdag i Skanderborg. Hvad forventer du af den kamp? Jo, der kan man jo sige, det er jo sådan lidt modsat også. De har skiftet en enkelt i bagkæden, og ellers så er det samme besætning. Så de er jo sådan et hold, der kan køre lidt videre i samme gænge, kan man sige, hvor vi skal komme med noget. Men omvendt har man historisk også været god på fælden, så det skal vi jo prøve at tage med videre. Men vi skal se, om vi kan dæmme op for deres fysik især. Ja. Og du har fået en ny sparringspartner på sidelinjen i form af Rasmus. Kan du prøve at sætte lidt ord på, hvad han er for en type? Jo, men Rasmus er en meget energisk type, der, man kan næsten altid høre, hvor han er henne i hallen, fordi der bliver snakket meget der, hvor han er. Også en hårdarbejdende type, som man jo også var som spiller. Og så er han bare sådan en meget utrolig lojal fyr.